Hej og velkommen til en omgang Photoshop i Photoshop. Jeg vil tage et farvebillede og gøre sort-hvid, og så derefter så vil jeg få noget af farven tilbage på billedet igen. I det her tilfælde er det den røde blomst, jeg gerne vil have frem, og resten af billedet i sort-hvid. Jeg bruger en del genvejstaster, men når jeg bruger dem, så siger jeg det, og de vil også stå nede i bunden. Så det skulle være til at følge med i, så lad os komme i gang. Jeg trykker Ctrl J for at lave en kopi af mit billede. Så kan vi se, at der er kommet et ekstra lag herover, det vil sige, at vi har to billeder liggende omme på hinanden. Jeg sørger for, at det øverste billede er markeret. Går vi i Image, Adjustments, Black and White og trykker OK. Sådan. Så kan vi se, at det øverste lag det er blevet sort-hvid, og det der ligger nede under, det er stadig i farve. Jeg vil så vise to metoder til, hvordan man kan lave den her effekt. Og så kan du selv bestemme, hvad for en du synes, der passer bedst til dig. Jeg starter med den, der hedder viskelæder. Tager viskelæder, sørger for, at den er sat på pensel 100%, fordi jeg gerne vil have fjernet det hele en gang, sådan så jeg får det hele frem. Jeg starter med at trykke, og det der sker, når jeg trykker, det er, at jeg visker det øverste lag ud, fordi det er jo det, jeg arbejder med. Og så kommer det nederste lag til syne, og det nederste lag, det er i farve. Så derfor så kommer det jo frem i farve. Men ulempen med den her metode, det er, at tit når man sidder med en mus, så sidder man dybt koncentreret, fordi man vil gerne gøre sig umage og sådan noget, og så når man hen til, at man får tegnet udenfor, og så skulle det der ikke have været med. Så er det ikke sådan umiddelbart lige til at gøre tilbage igen. Der kan man kun gå et trin tilbage, og det er Ctrl Alt Z, og så har vi mistet hele det sidste trin, vi har lavet. Så hvis man sidder med musen, så gælder det om at lave små trin ad gangen. Det gør det jo noget nemmere, hvis det er en tablet, fordi så er det jo automatisk små intervaller, man sidder med ad gangen. Og hvis man får tegnet udenfor, så er det jo kun det sidste interval, man mister. Og så er det jo hurtigt at gå et trin tilbage igen. Men altså, det er det jo også med musen, så det er den ene måde at gøre det på. Jeg trykker Ctrl Alt Z, og det bliver ved med, indtil jeg er tilbage til udgangspunktet. Sådan der. Den anden metode, jeg vil vise, det er brush-metoden. Der starter jeg med at sørge igen for, at det øverste lag er markeret. Jeg går op i Layer, Layer Mask, Reveal All. Sådan, så kan vi se, at der kommer et kunstigt lag ind og ligge på det øverste lag. Det har så lidt den samme effekt med penslen. Jeg tager penslen, så sørger jeg for, at den er sort, og så kan vi se om lidt her. Jeg går så ind og begynder at trykke, den er lidt lille, den her, vi godt gøre den lidt større. Sådan der. Og så går jeg ind og trykker igen, og så kan vi se, nu kommer jeg derhen til, hvor vi får tegnet udenfor. Vi kan så se henne på ladet her, at der hvor jeg har tegnet sort, der er der blevet sort, og der er så ligesom kommet hul ned til ladet nede under, så vi igen kan se. Men jeg vil gerne have det dækket til igen, så der går jeg hen og vender den her, så den bliver hvid. Og så kan jeg lige køre tilbage sådan der, så det er rettet tilbage sådan til, og tilbage igen her. Sådan der, sort. Og så kan man køre videre med farve igen. Så altså, sidder man med musen, så er det her klart den bedste måde, synes jeg. Det gør det lidt nemmere, at man lige hurtigt kan gå ind og hente, fordi man har tendens til at sidde og holde den der museknap inde, og lade være med at slippe den. Så må jeg zoome lige lidt ind her, så jeg kan se, hvad der er, jeg laver. Sådan. Og så gør vi lige viskelæder eller penslen lidt mindre. Så der lige lidt ned. Der. Bliver det ikke helt så nøjagtigt, jeg gør det, fordi det er jo bare en demo for at vise teknikken det her, så du ved, hvordan man gør det. Så, men altså, en rigtig sjov teknik, og god til rigtig mange ting. Jeg har brugt den meget til mit barn. Med alle mulige ting, hvor man har sådan en sort-hvid billede, og så en legeting, eller en frugt, eller et eller andet, der skiller sig ud i farve. Det giver en god effekt. Så er den ved at være der. Se. Så den skal lige vendes lidt her. Den der. Vender den lige tilbage sådan der. Så tror jeg, den er ved at være der. Vi prøver at zoome ud en gang. Ja, så vil jeg sige, det ser fint ud. Så kan vi se, jeg kan gemme billedet, som det er nu, som det er her. Og hvis jeg går op i File
og siger save as, så vil den automatisk spørge, om jeg vil gemme det som et PSD-format. Gemmer den som PSD-format, så gemmer den som det er her, og så kan du altid gå ind og arbejde videre med det igen. Og det kan være en god idé, for eksempel hvis man beslutter sig for at stille den skulle faktisk være grøn alligevel, eller et eller andet i den stil, hvad det nu kunne være. Men jeg skal arbejde videre med mit billede, fordi jeg skal have sat en ramme på, så jeg trykker Ctrl-Shift-E, så har jeg lagt alle billederne sammen, går jeg op i File, Save As, så vil den også spørge nu, om jeg vil gemme det som almindelig billedformat. Jeg skal have fundet ud af, hvor stor mit billede er til at starte med, så der går jeg ind i Image og Image Size, så kan jeg se, det er 2100 højt. Jeg skal bruge det her billede på nettet, så det er lige højt nok. Der skal man helst ikke over de 1000, så jeg sætter den på 900, fordi der kommer også en ramme på jo. Og trykker OK. Så kom der ned på 900, det husker vi. Så går jeg op i Neo, og det er så selve baggrunden jeg skal have lavet. Den er sat til 2000 gange 2000, så er jeg sikker på at den er stor nok. Jeg kan altid skære den til jo bagefter. Jeg har fået en hvid baggrund. Jeg tager markøren, går tilbage til billedet, går ned og trykker på billedet, holder fast på det, og så kører op på den nye lag og giver slip. Sådan, så har jeg fået trukket mit billede over på den nye baggrund, og så kan jeg flytte det rundt, som jeg har lyst. Og så kan vi se, at den blev rigtig stor, så vi kan godt lige beskære den lidt. Sådan der, og så Image, Group, og så trykker jeg lige med markøren udenfor for at få fjernet den striblede linje. Og skal vi lige have det ind og passe til skærmen. Sådan der. Den helt hurtige, nemme metode kunne være at gå hen og så dobbeltklik på layeret, man har sat ind. Så en simpel en, det er drop shadow. Så kan vi se, at det er ligesom der kommer en skygge ned her. Vi kan lige prøve at gøre den lidt mere tydelig. Den bestemmer hvor kraftig farven er. Her hvor meget den skal spredes ud. Så kan man ligesom se, at nu kom det. Sådan er den der. Og så er det jo til at bestemme, hvor skyggen skal komme, ligesom lyset skal komme fra. Det er den helt nemme, simple metode. Jeg kan lige prøve at sætte den lidt ind, sådan der. OK. Og den er jo ganske udmærket jo, så, men den ønsker jeg ikke, så jeg går lige hen og trykker Clear Layer Style. Og der er jo så masser af muligheder inde i den her layerbox for alle mulige, og du kan også lægge flere forskellige sammen. Og vi kan også komme ind på dem her, men det gør jeg, når jeg sætter tekst ind på, fordi de her effekter heroppe vil du også kunne bruge på billedet. Jeg kan godt lige hurtigt vise det engang, hvis vi finder en, der er gangbar og brugbar til det her. Der var der noget, der begyndte at kunne ligne noget, der har nogle forskellige... men der er også nogen til at lægge forskellige skyggeeffekter og sådan noget. Så, men jeg trykker Clear Layer Style igen. Jeg vil have en hvid kant med en sort ramme. Til at starte med, der går jeg lige tættere på, så jeg kan se, hvad jeg laver. Tager det her markeringsværktøj og sætter her. Jeg skal bare have sådan en lille tynd streg. Kan jeg se, at den er lidt tynd i den ene side, så jeg gør den bare lidt større her over den anden. Og så gør vi den lige en anelse større, fordi så er den til at køre det trin hen. Så vil den komme til at passe. Vi kan lige prøve at zoome en anelse ud. Og så en gang. Ja, det ser ud til at passe. Problemet er nu, at jeg kan kun arbejde inden for markeringsfeltet, og det er jo det herude, jeg skal have fyldt op med sort. Så for at få markeret det, så skal jeg have inventeret det, og det gør jeg ved at trykke Ctrl-Shift-I. Så kan vi se, at det var det yderste, der blev markeret. Og så er det det her felt derinde, jeg kan arbejde i nu. Så jeg tager min spand, sørger for, at den har fået sort, og trykker i der. Så er der fyldt op, og markerer lige udenfor. Så synes jeg stadig, at rammen den er lidt stor. Jeg gør den lige en anelse mindre. Sådan der. Her der har man mulighed for at gå op og så tage extras og show grids. Så er der mulighed for at få sådan ark ind og lægge til
og lige hjælpe dig lidt på vej, hvis det skal være helt nøjagtigt. Jeg vil sige, den er der. Så jeg går op i Image Group, sådan, og trykker ud. Og så vil jeg sige, den er der. Jeg trykker Ctrl-Shift-E for at lægge det hele sammen. Sådan der. Så er det ikke til at røre ved. Jeg skal sætte noget tekst ind. Jeg skal lige have zoomet lidt ind hernede. Og der tager vi tekstværktøjet og går ind og sætter der, hvor vi skal skrive. Jeg skal lige op og sørge for, at den er sat. Jeg vil gerne have, at den er hvid. Sådan. Og så skriver jeg, at jeg har besluttet det her, det skal hedde udtjent. Det er så lige lidt småt det der, så vi gør det lige lidt større. Jeg tror, det passer meget godt der. Sætter den hen der. Jeg kan lige prøve at zoome den anelse ud. Ja, det ser ud til at passe meget godt. Jeg zoomer lidt ind igen. Så vil det jo være muligt igen at gå ind og dobbeltklikke på layer, og så får du din layer style box frem igen. Så kan vi tage outer glow for eksempel, og så kan man kunne se, at der kan du sætte sådan ligesom en lysende effekt ind. Du kunne sætte forskellige farver på, hvordan lyset skulle være, og så der er rigtig mange forskellige muligheder. Der er også mulighed for at gå op og tage alle de her forskellige herop. Har du brug for flere muligheder, så kan du gå op i den her lille boks her oppe i trekanten, og så kommer der endnu flere. Vi skal prøve at tage teksteffekt 2. Så skriver den, at om man vil erstatte dem, eller om man vil tilføje dem append. Jeg tilføjer dem bare, og så kan vi se, så kom der en ny stilart ind igen med alle mulige forskellige. Hernede i boksen, der kan vi så se effektlaget, der er kommet ind. Vi kan lige prøve at dobbeltklik, og så kan man så se de effekter, der er blevet brugt til at komme frem til den effekt, der er blevet brugt her. Så alle de stilarter, der ligger heroppe, de er simpelthen lavet inde i boksen, så det er muligt. Men jeg vil bare have den helt almindelig sådan der udtjent. Og så prøver vi lige at zoome ud. Så prøver vi lige at se, hvor stort billede jeg skulle bruge det på nettet jo. Så vi prøver lige at se, hvor stort det er blevet. Det er blevet... jeg sætter det ned på 1000, så passer det i hvert fald så lidt til ramme og sådan. Og så går jeg op i... Jeg kan lige se, der er stadig 2 lag, så jeg trykker lige Ctrl-Shift-E, så det hele er lagt sammen igen. Og skriver file, save as, og så er mit billede gemt. Så nu har jeg vist dig, hvordan du gør et sort-hvid billede til et farvebillede til sort-hvid, og derefter får noget af farven tilbage igen, og laver en ramme til dit billede, og sætter noget tekst ind med forskellige effekter, hvis man har lyst til det. Så god fornøjelse.